Velkommen til sæsonens sidste udgave af Kulturguiden. I aften der går vi på opdagelse i al den kunst, der gemmer sig i gadebilledet. Det er kunst, der ikke koster noget, men som til gengæld kræver noget. At vi holder øjne og sind åbne. The good side effect of the street work being illegal is that because it's illegal, it doesn't have to pass through any bureaucratic qualitative measurements, so people say whatever they want. De laver graffiti ud af perleplader, sætter dem op i København og alverdens store byer, og så kalder de sig for Øjne på Stilke, eller Øps Crew. Mød duoen, hvis farvestrålende street art har fået tusindvis af trafikanter til at spærre øjnene op. Man bliver et gladere menneske, når man støder på street art, siger Christina Bennetsen, som i årevis har fotograferet de illegale kunstværker, hun finder på gaden bag cykler og barnevogne, i lygtepæle og på elkasser. Sammen med Søs Uldal Ekman har hun nu lanceret det store webprojekt Street Heart. Mød de to danskere, der ved mest om gadens kunst, her i Kulturguiden. Velkommen til jer, Øps Crew, som vi kalder jer for, en forkortelse af Øjne på Stilke. I er street art kunstnere, og hvorfor det er, at I er klædt ud her i programmet, det vender vi tilbage til. Men allerførst så vil jeg lige spørge, kan I ikke præsentere jer selv? Hvem er I? Jamen, vi er jo to mænd, godt oppe i årene. Grønvoksne, Ja. indiansk afstamning. Yes. Som laver hvad? Perleplader. Ja. Når man taler om street art, så er der rigtig mange mennesker, der tænker på graffiti og spraydåser. Hvorfor bruger I perler? Jamen, det er sådan noget, der lige er nemt at gå til, og ja, synes det har et meget godt sådan udtryk. Hvad er det, I gerne vil give københavnerne med de her perleplader rundt omkring i byen? Fornyelse. Ja. Fornyelse og forskønnelse. Ja. Hvad er det, perlerne de forskønner ved byen, synes I? Det er bare det almindelige, kedelige, ren by, glatte look, hvor alt bliver fjernet af kommunen med videre. Lige nu der er I ved at lave sådan et kæmpe tag af jeres navn, Øps. Det her, det er jo også noget af det, som man kan se rundt omkring i byrummet. Ja. Hvor mange perler har I egentlig brugt? I har været i gang i 2 år nu. Det har vi ikke talt på. Rigtig mange. Der er 3.000 i sådan en her, Ja. og dem har vi måske lavet, jeg ved ikke hvor mange, 2.000 af. Ja. Hvordan foregår det egentlig, når I er ude og sætte perler op om natten? Møder streetkunstnerne så hinanden, eller hvad? Altså, man kan godt være heldig lige at rende ind i en, og så er der måske noget, man har gået og holdt øje med igennem længere tid, og så lige pludselig så møder man en, der også render og hænger op, og så siger nå, hvad laver du? Nå, det er dig, og det er jeg, og så bytter man lige lidt klistermærker og perleplader og sådan. Det er rigtig hyggeligt. Og hvis man har lyst til, lige så snart man har slukket for fjernsynet, at køre ud og prøve at se nogle af jeres perler, hvor kører man så hen? Så kører man til Langebro. Så kører man til Langebro. Nok se, ikke røre. Ja. Når vi vender tilbage til, så skal vi tale om, hvorfor I ikke synes, at perlegraffiti det er hærværk. Velkommen til jer, Søs Uldal Ekman og Christina Bennetsen. I har netop afleveret jeres speciale på moderne kultur og kulturformidling på Københavns Universitet. Normalt så er et speciale noget med rigtig mange papir og rigtig mange ord, men det er jeres ikke? Nej, de har åbnet for, at man kan komme med et projekt, og vi har fået den idé, at vi gerne vil lave en blog for gadekunsten i København, som der ikke rigtig findes på nuværende tidspunkt. Vi vil gerne lave et forum, hvor folk de kan komme ind og se billeder dagligt, hvad der foregår på gaden. Og så vil vi gerne fortælle folk om gadekunsten. Hvis der er nogen, der ikke kender så meget til den, så kan de komme ind og læse om gadekunstnerne, og der vil være nogle interviews om gadekunstnerne. Så det har været vores speciale. Og hvorfor er det gadekunsten, I har kastet jer over? Det er fordi, vi i mange år har taget billeder af gadekunsten, og vi har været fascineret af, at den sådan taler til os på sådan en meget subtil måde i byen. Og så har vi det sådan lidt som om, at det er en skattejagt. Vi bliver så glade, når vi finder noget. Ja. Hvad er gadekunst egentlig i jeres definition, i jeres bog?
Jamen, altså, vi vil gerne fortælle folk, at der er forskel på graffiti og på gadekunst. Fordi graffitien har en hel verden af undergrundskultur, og folk, der ligesom bakker op omkring det og laver det. Men der er også noget andet, og det er gadekunsten. Og den er faktisk alt det, som graffiti ikke er. Den kan nærmest defineres som noget, der ikke er lavet med en... det kan godt være lavet med en spraycan, men den er bare ikke det samme med sådan nogle navne, der står flot i alle mulige grafiske tilstande. Det kan være sådan noget som en perleplade. Det kan være en plakat, der er skåret ud i en lille figur, som så taler til dig på gaden. Og det kan være en stencil, som bliver blæst igennem en skabelon. Så jeg synes, at gadekunsten, den taler mere til os, end graffitien gør? Ja, altså den er meget mere kommunikerende i det, at graffitien, den gerne vil tale med dem, som laver graffiti. Den vil gerne fortælle, prøv lige at se, hvor fedt jeg har skrevet mit navn her, og prøv lige at se, hvor fedt et sted det er. Hvor at gadekunstneren gerne vil tale til alle mennesker, der bruger byen. Så det sidder ofte steder, hvor man kan få øje på det, når man cykler rundt omkring i byen. Så er der sat noget op ved et kryds for eksempel, hvor at man pludselig får øje på en lille figur, der siger, hvorfor er du her? Eller tag stilling til det sted, du lige nu er. Lad os lige prøve at kigge på nogle af de kunstnere, som man kan møde på gaden og på jeres blog Street Art. Ham her, det er Armsrock, ja. Har I fortalt mig. Hvem er det? Armsrock, han er en ung fyr, som måske er den allermest kendte danske gadekunstner. Ikke i Danmark, men i resten af verden. Han har arbejdet sammen med en kvindelig kunstner i New York, som hedder Swoon. Og hun er meget populær. Og hun laver nogle paste-ups, som det her det så er. Hvad er en paste-up? Ja. Det kan være en plakat. Det kan også være en meget stor tegning, som Armsrock laver her, som han tager med ud i byen. Han ruller den op på en rulle, og så tager han med ud og klistrer den op med tapetklister. Og det er det, vi kalder wheat paste. I det her tilfælde, der har han lavet en figur, som er en kvinde i fuld figurstørrelse. Og hun er gravid og på vej, måske op til sin kæreste. De bliver sådan rullet op på væggen og sådan nærmest falder ind i bytbilledet. Hvor har I taget det her billede? Det her billede, det er fra Nørrebro. Som er et af de steder, hvor man kan se allermest gadekunst. Det er også her, Armsrock har arbejdet, når han har været her. Han bor desværre ikke i Danmark. Lige i øjeblikket er han i Tyskland, men vi tror, at han er på vej til København igen. Vi må holde øje. Ja. Man kan også møde ham her, både i København og på jeres blog. Hvem er det, der sætter de her mærker op? Det er faktisk sådan en gruppe af folk, som hedder Little Brother. Og det er jo sådan en pendant til Big Brother-konceptet, at man bliver overvåget. Men det her, på den her måde, der bliver det sådan et sjovt koncept med nogle øjne, der kigger på dem på alle mulige forskellige måder. Det er 2 stykker papir, som man sætter op, og lige pludselig så er byen blevet forvandlet til en levende organisme. For eksempel den her elmast har fået 2 øjne på, som funkler. Og de laver også øjne, som er sørgmodige og som på alle mulige måder sådan giver noget liv til byen. Og sætter et ansigt på byen også. Ja, det sætter et ansigt på. Det kan være på lamper eller elmaster eller affaldsspande for eksempel. Postkasser. Ja, og de er alle steder. Man skal bare kigge efter dem. Hvad så med den her? Det er ude på Sankt Hans Torv på Nørrebro igen, hvor I sagde før, at der kan man finde rigtig meget af det her street art. Ja. Hvad er det her for en figur? Jamen, det er et Basco 5, og som er en af de mest aktive i Københavns Byrum lige nu. Og det er jo en meget fantastisk flot regnbuefarvet paste-up, igen, som Christina har forklaret. En plakat, der er limet op på en, her tror jeg, det er en elboks. Og historien bag den her, det er, at Basco synes, at Danmark er så perfekt et sted. Og det han er rigtig glad for. Han kommer oprindeligt fra Canada, men er halvt dansker, så han har valgt at bo i Danmark nu.
Og så har han sat det her op som en slags kommentar til det perfekte danske samfund, som er så beundringsværdigt, men som man også nogle gange får meget af, og derfor så brækker han sig i regnbuestrømmen. Alle dem, vi har snakket om nu, det er mænd. Hvordan fordeler kvinderne sig på gadekunstscenen? Det er meget tydeligt, at jo mere udbredt gadekunsten er blevet, jo flere kvinder er der også kommet inden for feltet. Og de arbejder på en lidt anden måde end mændene, synes vi. Mange af dem vil gerne have os til at smile, eller gøre byen til et venligere sted at være. Der er for eksempel sådan nogle som UAPS-pigerne, som I også fortæller lidt om her, der introducerer sådan legetøj næsten i byen. Der er også nogen, der laver strik, og nogen, der introducerer små figurer og broderi rundt omkring. Så de arbejder i nogle andre materialer? Ja, de domesticerer nærmest byen. Der var sådan et eksempel som diktatorormene, som er nogle orme, der bliver broderet ind i puderne på DSB-tog. Der sidder en gadekunstner, som har fået den idé med at lave broderier af små orme, der invaderer. Som simpelthen bliver syet på i togene? Ja, de sidder og laver nogle små fine nålesager. Godt. Når vi vender tilbage til, så skal vi tale om, hvordan storbyer i Europa på ret forskellig vis forholder sig til deres gadekunstnere. Donc là, il s'agit en fait d'images publicitaires, des grandes images. C'est la publicité qui loue des emplacements et qui met ses photographies pour faire le commerce, pour vendre des produits. Et donc il y a une force, là. Il y a la force de la photo. L'idée avec les attaques visuelles, c'était comme en Aikido, de détourner cette force. Voilà, avec une action minimale. Øjne på stilke. I står her med masker og kan jeg godt afsløre parykker på. Hvorfor gør I det? Vi er simpelthen, vi gider ikke blive genkendt på gaden. Hvorfor? Så vil de hjem og lave perler med os og lege. Ja. Det kan vi ikke. Det her, som I laver, det synes Københavns Kommune jo er ulovligt. Det går under betegnelsen en graffiti. Hvorfor er I ligeglade med, om det er ulovligt? Hærværk. Ja, men altså, før noget er hærværk, så skal det blive ødelagt. Så skal vi ødelægge noget. Og altså, den her og et stykke tape, det ødelægger jo ikke noget. Og der er jo masser til at rende og pynte ned for os. Så på den måde, så vi pynter op, og så er der nogen, der pynter ned. Ja, fordi lige nu, der bliver jeres ulovligheder her selv udsat for ulovligheder. Hvad er det, der sker? Tyveri. Ja. Hvordan? Åbenlyst. Gade. Lige så snart, at vi har hængt det op, så lige så hurtigt er det nærmest nede igen. Så I er blevet et samlerobjekt? Enten det, eller også så er der den grimme version, at der er nogen, der virkelig ikke kan lide os. Sådan 2 klovne som os. Prøv at vise mig, hvad I synes på det her bord, som understreger, at det her ikke er hærværk, men er kunst. Det er jo det hele. Det er jo bare perleplader. Det er jo bare perleplader. Ja. Prøv lige at hive den her op. Det her, det er jo en perleburka. Hvorfor har I lavet den? Jamen, det var egentlig i forbindelse med noget, hvor vi heller ikke lige kunne stå frem med vores ansigter. Og så tænkte vi, så kunne vi lave sådan en. Og den har hængt på Nørrebro? Nej, det har den ikke. Der er hængt en tilsvarende rundt omkring Mjølnerparken. Yes. Blev den også stjålet? Den blev nappet lige med det samme. Hvad så med den her? Hvis jeg nu fisker den her op forsigtigt. Hvad er det her? Jamen, det er jo 2 øjne på stilke. Hvorfor Og så vores navn, OEPS. Hvorfor har I valgt at kalde jer for øjne på stilke? Det har vi. Vi kigger på alt. Vi holder øje med alt det, der bliver klasket op ude i byen. Ja. Så det er sådan der navnet kommer. At vi holder øje. Og man skal jo også have øjne på stilke for at få øje på vores. Nogle af dem er jo ikke så store. Andre af dem, de er rigtig store. Ikke? Hvor lang tid tager det jer at lave de her perler? Hvor længe har I været om at lave hende her, for eksempel? Lige sådan en der. Det er vel hvad? 2.000 perler, det tager. Det ved jeg ikke. 40 minutter? Ja. Og hvordan foregår det sådan helt lavpraktisk? Sidder I hjemme sammen i en lejlighed og laver perler og stryger og cykler ud? Eller står I og stryger ude i byen? Eller hvad gør I? Vi stryger ikke ude i byen. Ja, vi sidder og laver dem, og nogle gange så er det sammen, og nogle gange er det hver for sig. Og det er sådan meget forskelligt. Og når I så sætter I så en op ad gangen, eller fylder I lommerne med perler? Altså det er forskelligt. Vi har som regel altid lige en perle eller 2 på lommen, når vi er ude.
Og så andre gange, så aftaler vi, at nu skal vi hænge rigtig mange op. Og så laver vi jo nærmest sådan en perle-raid, hvor vi har rigtig mange med, og så bruger en hel aften på det. Er der nogensinde nogen, der prøver at stoppe jer, når I gør det? Nej, det er mere været sådan en vi holder øje med, at der ikke bliver sat tags. Og så kan vi jo så lave det, vi langhårede indianere kalder pigefinten, og siger, det er jo bare perler. Og så får vi som regel lov at hænge det op. Når vi vender tilbage til jer, så skal vi høre mere om, hvorfor jeres perlegraffiti den er ekspanderet fra Nørrebro til New York. I Bristol i England, hvor street art kunstneren Banksy kommer fra, der har skatteyderne indtil nu været vant til, at deres penge skulle bruges på at fjerne hans graffiti fra murene. Men nu bliver pengene brugt på Bymuseet, som har inviteret Banksy indenfor til en udstilling. Hvem er den her mand? Det ved man jo faktisk ikke. Noget af det bedste ved Banksy, det er, at han har formået at bevare sin identitet hemmelig, og han gør et stort nummer ud af det. Jeg ved, at aviserne i England har dyrket rigtig meget at prøve at finde ud af, hvem han er, fordi hans værker sælger for så helt utrolig mange penge, at det næsten kan gøre enhver kunstner skamme. Han har lavet gadekunst, som er meget politisk og får folk til at reflektere over deres hverdag i samfundet i rigtig mange år. Og den her mand, han er jo blevet lukket indenfor nu af Bristol på byens lokale museum. Hvordan forholder Københavns Kommune sig til sine gadekunstnere? Vi har sådan været undret os over, at graffitien og gadekunsten bliver sådan sat i bås sammen og ikke sådan differentieret på nogen måde. Og derfor har vi godt kunne tænke os sådan at skabe noget mere debat om, hvad er gadekunst egentlig, og hvad er graffiti. Graffiti er jo meget sådan territoriebaseret, og folk vil gerne vise, at de ejer et sted, når det er sådan, man laver et tag, eller når man laver graffiti. Det vil gadekunsten ikke rigtigt. Den vil bare gerne ses og høres og tale med folk. Der er også en tendens til at forbinde både graffiti og dermed også gadekunsten med noget, der er farligt. Og det er jo, som jeg allerede har sagt, det vi gerne vil fortælle, at det er det altså ikke. Det er en måde at gøre byen til et mere åbent og farverigt og spændende sted, hvor der er plads til overraskelser lige pludselig. Den politik, der kører, den kan måske meget godt siges i, at de har faktisk ændret deres ordning, som hed Stop Graffiti, som var sådan nogle mænd, der kørte rundt og vaskede murene rene, til Stop Vandalisme. Og selvom de stadigvæk ikke helt har defineret klart, hvor de synes, at grænserne går, så er der alligevel noget, der hedder tags og noget, der hedder graffiti. Og tags er, kan man godt sige, det tror jeg godt, jeg tør sige, at det er en doven form for måde at sætte præg på sit byrum. Fordi det handler om, at man lige hurtigt tegner sit navn på en facade. Jo større, jo bedre. Jo flere steder, jo endnu bedre. Fordi så er der flere, der ser ens navn, hvis de kan finde ud af at læse det. Det er ikke noget, som vi som sådan er fortaler for, fordi vi kan godt se, at det må være enormt irriterende for de mennesker, der har privat ejendom. Og så lige pludselig, hvis der er en tag, så kommer der faktisk også flere, fordi at når der er et navn, så vil man gerne være ved siden af det navn, og det avler ligesom. Så det smitter? Ja. Synes I, at gadekunsten burde være lovlig? Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke? Vi synes, at det vil være dårligt for gadekunsten, og det vil være dårligt for byen. Hvorfor ville det være dårligt for gadekunsten? Gadekunsten lever sit eget liv, og lige så snart, at man har fået lov til at sætte noget op, så mister det sin magi. Og det er også den her skattejagt, som vi jo synes, det er at finde gadekunst. Det er det der med, at man ved ikke, hvor den findes, og man bliver overrasket, når man lige pludselig på et nedløbsrør møder en stikker fra Basco for eksempel. Man kan altså overhovedet heller ikke komme udenom, at byen jo ejes af mennesker, og der er noget, der hedder ejendomsret. Så hvis man sætter noget op på en bygning, man ikke ejer, eller en skraldespand, man ikke ejer, jamen så er det ulovligt. Og der er meget få gadekunstnere, der kunne finde på at søge tilladelse til det. Ja. Når vi vender tilbage, så skal vi tale om, hvad for nogle gadekunstnere I tror og håber på, at vi kommer til at se mere til i fremtiden.
Yps Crew, man har jo kunne støde på, og kan stadig støde på sådan noget her i New York og Køln og Berlin og London. Hvad laver jeres perleplader der? De kommer med på ferie, når vi er på ferie. Så er det helt naturligt for os efterhånden at nærmest bare fise rundt og sætte perler op i alle de byer, vi kommer til, og alle de steder. Så I tager afsted med plader og perler i kufferten? Yes. Ja, en ordentlig stak. Hvordan reagerer folk i udlandet på jeres ting, når de ser dem på gaden? Altså, vi kan følge lidt med på for eksempel nettet, og hvordan folk de tager billeder af det og lægger det på nettet. Så nogle dage efter vi kommer hjem, så kan man sådan, som regel spore noget af det igen. Og hvad skriver de? Vi havde en, vi satte op i New York på et lyskryds, hvor der stod på dansk, nej, ikke en øps igen. Og så er der så en, der har lagt billedet ind og spørger på engelsk, sådan, hvad betyder det her? Er der nogen, der ved, hvad det er? Og så er der en, der sådan, jeg tror, det er det danske crew Yps fra København. Og så oversætter eller Yps Crew, som de tror, vi hedder. Og så oversætter, jeg tror nok, der står noget i retning af oh no, no Yps igen. Yes. Kan folk generelt bedre lide street art i andre storbyer end i København? Jeg ved ikke, om de bedre kan lide det, men der er bare mere af det. Ja, det får lov til at blive der, altså, eller i hvert fald i nogle byområder. Så tingene får lov til at være der og blomstre. Det hele bliver ikke sådan renset af på samme måde som i København. Der er jo nærmest ikke noget tilbage. Hvad med en af de street art kunstnere, som I godt kan lide? Han hedder Banksy. Hvordan bliver han opfattet i de byer, han arbejder i? Jamen, så er det jo sådan, huspriserne stiger nærmest, hvis han kommer og laver en lift på. Men det er næsten også for meget. Altså, det er sådan, nærmest, så bliver de nærmest lakeret, og så står de stolte og viser dem frem og sådan noget. Det er sådan lige i overkant. You took a picture of my Banksy, var der en, der kom ud og sagde. It's my Banksy. Der er jo også masser af mennesker, der fotograferer jeres og smider på nettet. Og hvordan har I det med det? Jamen, det er sjovt. Ja, det er rigtig sjovt. Og det er også sjovt, altså for eksempel fra udlandet. Og vi var for eksempel i New York, hvor vi inde og se en udstilling, hvor vi satte en lille en, det var en street art udstilling, og så efterfølgende er der en inde og skrive til os, at han har den, og han passer godt på den derhjemme, og det er rigtig hyggeligt. I har jo også ligefrem været på udstilling på Vejle Kunstmuseum. Hvordan har I det med, at jeres street art den er blevet så stueren, at den kan komme på museum? Det er fint nok, hvis bare det også kommer på gaden stadigvæk. Så er det rigtig dejligt. Altså de udstillinger og de ting, vi har, altså det kommer ud på gaden bagefter som regel. Det hele. Så det, der har været Vejle, det er ude i København igen? Ja, så kommer det i hvert fald. Yps Crew, tusind tak, fordi I kom og tog jeres perler med. Jamen tak, fordi vi måtte komme. Ja, hold det perle. Hold det plade. Det gør vi. They stopped what they were doing and just stood like frozen. Can't move my car. There's hundreds of people frozen everywhere. No, they are not moving. I can't move my car. I need some help. Never mind. They're moving. That is the weirdest thing I've ever seen. Christine Bennetsen og Søs Uldal Ekman. I er jo nogle af dem i Danmark, der ved allermest om gadekunst. Hvem tipper I på, vi kommer til at se mere til i fremtiden af de gadekunstnere, I har holdt øje med? Det her eksempel med den her dreng, der holder en abe, det er en kunstner, der kalder sig selv Fætter Dop. Og han er helt ny, og faktisk så opererer han mest uden for København. Og det er egentlig noget, vi er meget begejstrede for at se, at gadekunsten kan flytte ud fra det meget urbane, og så ud til Odsherred af alle steder, hvor at de af kedsomhed, en flok drenge, er begyndt at lave gadekunst, som jeg faktisk har ladet mig fortælle er ret populær i de her områder. Han har også været i Paris og sætte nogle ting op, og der er faktisk en af hans paystops, som det her er. Den hænger der stadig. Han er inspireret af Banksy, tror jeg godt man kan sige, fordi han arbejder med den her stencil med flere lag. Her er der så tale om en pastop, han har lavet hjemmefra, som han så har sat op. I har taget et eksempel mere med på noget, som I faktisk ikke ved, hvem har lavet, men I kan rigtig godt lide det. Hvorfor det? Altså, der står mor og søn ved det, så vi kalder det mor og søn, og håber altså rigtig meget mere af dem, når vi nu nævner dem. Det er jo en Marilyn, som spiller på noget pop art.
Og det er jo appellerende for sådan nogle poptøser, som vi måske i nogen henseende godt kan være forfaldende til at betegne os selv som. Jeg synes bare, at det, at den er i hel figur, og så den placering, den har fået her centralt på et nedlagt pizzeria, som er blevet overtaget igennem længere tid, der har den bare ligesom højnet niveauet for alt det farve, der er omkring den, til at blive sådan nærmest et kunstværk. Og det her, det er på Enghaveplads. Jeg tror faktisk stadig, man kan se den, hvis man går sig en søndagstur. Og så har jeg jo taget et eksempel mere med i noget andet materiale. Hvad er det her for noget? Ja, det her det er jo nærmest en cykelstativ benvarmer. Og det er det, man kalder urban knitting, eller sådan gadestrik, kunne man måske kalde det på dansk. Vi ved ikke, hvem det er, der har lavet den her. Det er sat op ved Charlottenborg, og jeg blev simpelthen så glad den dag, jeg fandt det, fordi det taler til os, og den lyser op, og man kan ikke lade være med at stands op og tænke, hvad sker der her? Der er noget nyt, og der er noget anderledes, det kender vi ikke forvejen. Vi kunne rigtig godt tænke os at se mere strik i Københavns gader. Der er rigtig meget af det i Sverige, ved vi, og også rundt omkring i USA. Det er et meget populært koncept. Men det er jo en gadekunst, som tager længere tid at lave end de fleste andre. Men vi har også selv lyst til at gøre det, men det kræver tålmodighed. Ja, ligesom perler lidt, faktisk. Ja. Med den her opfordring til mere strik i Københavns gader. Tusind tak, fordi I kom. Selv tak, fordi I måtte komme. Der er masser af gadekunst at opleve resten af sommeren, både indlandsk og udenlandsk, indendørs og udendørs. Øps Crew kan du møde på Roskilde Festival i den kommende uge, hvor de laver perle-workshop. Og i denne weekend har den amerikanske street art kunstner Neckface indtaget Galleri V1 i Kødbyen i København. Hans soloudstilling Return to the Womb kan opleves på V1 frem til den 27. juli. Danske Søren Benke, som under navnet Papfar i årevis har bombarderet det offentlige rum med papfigurer, har nu opfundet en ny udgave af street art, som han kalder for road art. Hvad det går ud på, kan du se på udstillingen E45 Road Art hos Charlotte Fogh Contemporary i Aarhus fra den 28. august. Og så rykker den danske streetkunstner Armsrock snart til Athen for at udstille på Kyklademuseet i den græske hovedstad. Det er fra den 22. september, at Armsrock begynder at tegne på væggene der. Det var Kulturguiden for i aften. Husk, at du kan finde vores gæsters anbefalinger på dr.dk/kulturguiden. Der kan du også finde alle sæsonens tidligere udgaver af programmet. À la fin d'une saison qui nous a offert des poèmes de divorce, des vols d'art, de l'humour de PD et des jeans troués, le guide culturel ADR2 vous souhaite tous un très excellent été.